der. Så prøver hun med Ishii også og hoppe op. Han er ligeglad, han ignorerer hende bare. Og det, der sker med hunden og valpe, og hvorfor jeg siger, at de skal være sammen med voksne hunde og ikke sammen med valpe, når de skal lære det, så er det jo selvfølgelig fordi, at det er, at valpe har ikke en tænd- og slukknap. Jo, de har en tændknap, de har ikke nogen sluk. Og nu kan I se, nu er hun bare der og går lidt væk fra de andre, går hen til Martina, som er derhenne. Men jeg vil egentlig gerne lige prøve at blive her i nærheden, så vi er her. Han, Ishii der, han ignorerer hende jo bare, uanset om hun så hopper op og bider ham lidt i mundvigen, så ignorerer han. Det vil sige, at han siger ikke engang fra, han korrigerer hende heller ikke. Han er der bare. Det samme med Ibi nu. Nu har hun lugtet til, hvem er hun og sådan noget, så siger hun, at det er det fint. Og det Luna, hun skal lære af det her. Det er godt, skat. Skal vi se her.